Hej, jeg hedder Lisbeth, og jeg er Jens mor. Jeg hedder Ulla, og jeg er Amalies mor. Hej, jeg hedder Butte. Jeg er Mikkel Lundbys mor. Da Mikkel var lille, der var han gerne være pilot. Og så var han gerne være kok. Og da han var 10-12, der var han gerne være professionel fodboldspiller. Og da det ligesom måske ikke lige blev til det helt store karriere, og samtidig med han selv stadigvæk spiller fodbold, så nu er han så journalist. Da du var lille, eller i hvert fald yngre på, hvad du gerne ville være, dengang havde du ikke i tankerne, at du ville være journalist, men du gik helt vildt op i dinosaurer, og kunne alle mulige facts om dinosaurer. Som vi sikkert allerede har set, så kan vi helt godt lide lidt fest og farver og klæde sig ud. Det er han sådan set altid. Han havde et kæmpe idol, Trolderik, og han fik Trolderik pussestyr og klædt ud, og jeg tror, han var under 2, da han det var her. Så han var fuldstændig målløs over, hans store idol stod på scenen i den gamle. Det blev lidt mere avanceret, som årene gik, og havde nok en karriere som en meget billig luder på et tidspunkt. Ja, I har set ham. Kirkegården i Mårslet, bag ved gravstene, så løb jeg ud af klubben og gik derom og tog der en øl en gang imellem. Og så en aften, så bliver jeg ringet op af en af pædagogerne nede i klubben, der siger, at det er næsten en god idé, du kommer og henter Jeppe. Han har det ikke så godt, og måske skulle du tage en spand med. Og jeg skynder mig hen i klubben og finder dig dernede, hvor en pædagog holder dig på panden, og hun hjælper dig ud i bilen, og jeg får dig anbragt, og du har spand ved siden af dig, men du falder nu hurtigt i søvn. 5 minutter efter vi er hjemme, så vækker jeg dig, mens vi holder i garagen, og så vågner du, og så snøvler du, hvornår kommer mine forældre og henter mig. Og det hun var simpelthen clean rigtig meget længe. Hun hørte til en af dem, der sådan var, det gør vi ikke, og det, så hun var på den måde, var hun ikke i noget starter egentlig som en modstander af alkohol. Ja, det kan man sige. Det har siden kompromitteret hende på. Chok, afsløring. Chok. Du jo tænker på dit liv, og på hvad du nu kan blive. Skuespiller vil du gerne, dit talent det må vi gerne. Så en dag du det kan nå, på en kongelig sidestol. Skrivestil det er dig, ordene de finder vej. Genre, former, interesser, Jan han retter, så det passer. Udfordringer, han giver dig, du ser det som en leg. Vi glæder os ikke. Listen up, listen up. Now hear this. It's gonna be Ramadanga Ding Dong time. Jeppe, Mikkel, Amalie, Team Taibo vil meget gerne invitere jer til et brag af et fest. So guys and girls, let's go party. Og faktisk vidste jeg, det lyder fuldstændig sygt, men allerede da jeg var 3-4 år, lærte min far mig at læse.
og skrive. Og da jeg var 7-8 år og 9 år, gav han mig Dostojevskij, Hemingway, Jack London, hele verdenslitteraturen. Så grunden til, at jeg blev journalist, og min drøm om at arbejde med ord, har jeg jo haft det fuldstændig kolossale held at få smidt direkte i ansigtet, der var 3, 4, 6, 8, 10 år. Med hensyn til journalistikken, er det jo klart, at jeg har utroligt tidligt, meget tidligt, fået ordets magi ind i mit liv. Ja. Og jeg kan huske, da jeg er omkring 10-12 år, ser jeg en Hitchcock-film, der hedder Udenrigskorrespondenten, med en skuespiller, der hedder Joe McCrea. Og han var sådan en Humphrey Bogart-type med trenchcoat og hatten ned over øjnene og smøg i kæften og sorte gader og bar med gule, grønne lys, hængende neonlys. Og selvfølgelig var det pis, regnvejr og blæst og altid, ikke? Jo. Og da jeg så det og ham og hans type og den der smøg og baren, så tænkte jeg, det der liv, man, det vil jeg have. Og mig senere i mit liv, da jeg havde det enorme held og kryds, Muhammad Ali, sagde han, kan jeg huske, han engang har sagt, at de meget heldige mennesker er dem, der får foræret det privilegium at have et stævne med et rendezvous med deres skæbne, når de er meget, meget unge. Så grunden til, at jeg blev journalist, og min drøm om at arbejde med ord, har jeg jo haft det fuldstændig kolossale held at få smidt direkte i ansigtet, der var 3, 4, 6, 8, 10 år, hele min barndom. Så jeg er simpelthen været så heldig at få det stævne med ordene ekstremt tidligt i mit liv. Jeg vidste min vej. Jeg kendte, hvad vej jeg skulle gå med det der. Ja. Okay. Man kan sige, jeg kan tydeligt huske, at da jeg havde været student, der får jeg sådan lidt omkring, og så endte jeg ved marinen for at få tiden til at gå. Ja. Men da jeg var færdig med det, der vidste jeg ikke, hvad vej jeg egentlig skulle i mit liv. Nej. Jeg havde været sindssygt god til at telegrafere, fordi jeg inde i marinen, at der var alle mulige kurser, så gik jeg på telegrafistkurser. Og jeg kan huske, at jeg sendte en anmodning om at blive optaget til uddannelse til telegrafist, samtidig med at jeg skrev rundt til, jeg tror, der var 20 eller 25 dagblade dengang i Danmark. Ja. Og der kom så et brev fra Aalborg Stiftstidende, der havde en chef, der hed Alf Schøtz Christensen, som var sådan en meget, meget, meget arrogant og smuk og flot mand, og meget streng i hele sit væsen. Og brevet fra telegrafiskolen, det kom 5 dage senere. Så kan man jo sådan vurdere, hvad fanden der var sket med mit liv, hvis de 2 breve havde krydset hinanden. Og så havde jeg måske siddet som sømand et eller andet sted i stedet for. Men på Aalborg Stiftstidende havde jeg allerede udviklet en måde at skrive på, staccato-agtigt, og min helt egen måde. Og det gav så meget uro, at jeg kan huske, at der var en af de ældre journalistdamer, der simpelthen samlede underskrifter på, at jeg skulle fyres og smides ud, fordi sådan en type kunne journaliststanden ikke have med at gøre. Så det var meget konservativt fag dengang? Det var ekstremt konservativt, og det pudsige ved den historie er, at for et par år siden, at Politikken havde en stor historie om mig, kommer der et brev fra en af eleverne fra dengang. Og det er jo fandme 50 år siden efterhånden, ikke? Ja. For en, jeg gik på hold med, og hun skrev, at jeg kan godt huske, at der var en indsamling. Jeg var ikke med, men jeg kan godt huske, at alle vi andre var sådan nogle bornerede overklasse løg, og vi skulle alle sammen have en uddannelse, en karriere på det pæne Politikken. Og der kom du så med dette barske Marlon Brando look og hele den grove baggårds optræden, og det kunne vi slet ikke klare, altså. Nej. Men altså, jeg blev reddet af Schøtz Christensen, som stoppede den der indsamling. Det går sgu ikke. Vi kan ikke have indsamlinger, fordi folk er anderledes. Hvad er dit overlevelsestrik i en barsk mediebranche?
I don't know. I believe in luck. Okay. Så du mener, at det er held, der har drevet dig frem til, hvor du er i dag? Ja, men prøv lige at høre. Det altså... nej, det er sgu et overfladesvar. Jeg er nu med det lange liv, jeg har haft, når jeg kigger tilbage, kan jeg jo se, at min survival er, og jeg har en tendens til, når noget går mig imod, så får jeg frygtelig selvmedlidenhed. Og så dykker jeg ned på bunden og er uudholdelig at være i nærheden af for andre mennesker, indtil jeg finder det ekstreme lavpunkt. Og der har jeg simpelthen brugt en helvedes masse ord på at analysere mig selv for. Og når jeg kommer ned til det der urinstinkt, der ligger dybt nede, så bliver jeg simpelthen endnu værre at være i nærheden af, for så begynder jeg at slås no matter what. Og så står jeg har altid turet, står alene på at have min egen mening. Om jeg så var den eneste, der stod i floden og kampesten, og floden rejser og buller imod mig, så blev jeg ved med, jeg mener det her. Det har jeg så lært, hvis du nu skal have et rigtig dybt svar, og tro på, at jeg er overbevist om, at skæbnen har sat en vej, så løber man ned ad 17.000 sidevej, men skæbnen har en helt bestemt vej med each and everybody. Jeg har også lært i mit liv at tro stærkt på, der var en engang sagde til mig, at vi bliver alle født originale, altså ikke originaler og tosser, men originals, unique. Ja. De fleste dør som kopier. Jeg har altid været for good and bad, meget original, meget unique, og har altid holdt fast i det og troet på det, trods al modstand, trods al øretæv. Der har også været flyvende opture, men altså, jeg har altid tro på mig, på den jeg var. Uden forhåbentlig, at det må fandme ikke lyde arrogant, for sådan er det slet ikke. Mm. Det er meget primitivt instinkt, men også et stolt instinkt. Og jeg har også, når jeg kigger tilbage i mit liv, en stærk tro på, at hvis du afviger fra den vej, der er meningen, så bliver der sendt sådan nogle små reminders hen gennem livet, der dukker mennesker op i dit liv. Du ser en gang aldrig mere. Jeg var 18 år og vidste ikke, hvad jeg ville med mit liv, da jeg var student, og så inden jeg røg ud i at strejfe, så havde jeg et job som drager, hvor jeg skulle slæbe kufferter. Og det gjorde man dengang med at slæbe kufferter ned til togene for alle de der havde råd til at rejse. Og det var sådan meget forbeholdt overklassen de år, da jeg var unge i 50'erne. Og der kan jeg huske, at jeg var student i 58, og så der kommer så nogle af mine kammerater fra skolen, og begynder sådan at håne mig og kalde mig stuet drager, og det gik mig edderstegen med på. Og der er der en ældre mand, der siger, jeg har holdt øje med dem, med meget dis også i de år. De går altid rundt og skammer den, det må de satme til at lade være med, fordi skam, hele deres liv vil folk prøve at dræbe dem med skam. Skam er en dræber, de skal være stolt. Stolthed dræber skammen, og stolthed giver værdighed. Den havde jeg jo længst glemt, indtil jeg så røg ind i, jeg havde det store held i min første år gik flot, og så kom der nogle ordentlige crash. Ja. Og da nedturene kom, så kunne jeg pludselig erindre den om, lad nu være, føle dig skamfuld, mand. Be proud, stå stolt, mand. Så my survival instinct, whatever happens, er vær stolt. Bevar din værdighed. Believe in you more than nobody. Men tusind tak, Kurt, og rigtig god weekend. Jeg siger også tak for det. Jeg synes, er helt ærligt, altså det mener jeg sgu, det er ret fedt at mærke og føle og fornemme Team Thybo, altså. Ja. Det er, for all you young guys, det er kraftigt med stolt af. Tak for det. Jamen, velbekomme. Det er os, der takker. Det er godt. Okay. Kan du have det rigtig godt? Det går, min ven. Hej. Hej, hej.